Okay venner, nu her, hvor vi er ved at gå til 3. tee over fra anden green efter en birdie, let's go, så lad mig lige starte med at sige tusind tak til alle jer, der allerede har tunet ind på kanalen her. Jeg har høje forventninger, jeg har høje målsætninger. Altså vi har nogle af verdens bedste golfspillere i Danmark. Dog nok, altså vildt nok et land på 5-6 millioner kan producere det. Det er en helt anden historie. Men vi har nogle af de allerbedste golfspillere. Alligevel så sidder vi og ser YouTube-videoer fra USA og England og gud ved hvor. Vi skal da have den på vores egen kanal, og vi skal da have noget dansk golf. Så subscribe på kanalen her, så lover jeg dig, at jeg inden for i hvert fald det næste års tid nok skal gå i gang med at udvikle på hele det koncept her. Jeg har allerede snak med nogle danske proer, som har lovet mig, at de godt kunne tænke sig at være med på nogle videoer. Det kommer senere på året. Jeg skal lige have styr på alt det her med fotografer og redigering. Alt det her kedeligt. Det skal I ikke høre om. Der kommer nogle danske proer og spiller med mig på kanalen her. Så sørg for at subscribe her, så kommer der en masse fed dansk golf. Og tak til jer, der følger med. Okay, meget kort på 3 hul. Vi har